Du er ved at dø der. Altså, så med velkommen til den her video. I dag så er vi taget på godsbanen her. Jeg ser fedt i det. Vi skal lave tricks og sådan noget. Det bliver mega fedt. Lad os sige lige hej til vloggen. Hej. Så hej til vloggen. Hej vloggen. Nikolaj. Jeg var lige hurtigt. Lav et eller andet. Lav en boyflip. Ja. Så skal vi over på Læsøgade, så vi ses der. A few moments later.